Hej og velkommen til Spørg Kasper. Der er det bare lige en hurtig video til alle dem, der skriver på... Eller ikke, der er nogle piger, der skriver til mig på Facebook, at de gerne vil, hvad hedder det, have et stykke af mig og sådan noget. Og hvad hedder det... Og det er også fint nok, og jeg kan godt finde ud af at tage imod de tilbud. Men jeg vil bare gerne bede om at lade være med at skrive så meget og sådan noget der, fordi at... jeg kan sagtens, jeg skal nok skrive til jer, hvis jeg har lyst til det, men jeg håber, at I forstår det. Det var bare lige det, den her video skulle handle om. Bare lige sådan en hurtig en, så I lige har forstået, at jeg skal nok skrive, I må godt bare skrive hej og sådan noget, men der er bare nogle af jer, der bare har skrevet, hey, knip mig, de svin og sådan noget. Og det gider jeg sgu egentlig ikke så meget. Men hej.